Hvad så, drenge og piger, og velkommen til en ny serie inden for min kanal. Og det er en fra tidsrejsen. IP'en til står nede i beskrivelsen. Det er ikke sponsoreret eller betalt, jeg gør det frivilligt. Det vil jeg godt lide den her server her. Det er okay. Yes, men jeg har simpelthen skaffet en hel masse ting sammen til den her episode her. Og jeg håber ikke I kan høre den baby der i baggrunden. Det bliver virkelig akavet der. Men jeg kan lige vise rundt hen på server, så skal vi også ned og sælge i dag, og så håber vi kan få lov til at rank op. Og så, ja, det bliver så like planen for i dag. Så smadrer lige det her op her. Vi skal lige over i spawn, for jeg har simpelthen modtaget alle de kits, der er på serveren. Udover her, jeg kommer til at tage det her kit oprør. Fordi det kunne jeg jo meget tidligere end alle andre ting. Men det kommer til at tage, og det er det her, jeg har på mig nu. Det her, og så får man også 3 guldnuggets, som jeg også kan vise, hvordan man bruger. Men nu går vi lige over i spawn, og det er lige derhen. I spawn for at tage de der alle vores kits. Det næste på, så jeg kan huske. Altså, så for der er ikke 1 minut siden, jeg gik der en timer på min telefon. Det er rigtigt, jeg har også fået en ny telefon. Jeg har i dag købt en iPhone 6s, og så har jeg købt en ny sko. Altså, jeg elsker begge dele, altså. Og bare lige til info, det er ikke det er mine egne penge, jeg har brugt på det. Det er ikke servers penge, så chill, man. Det er så de her buy ranks, der vi har. Det har vi taget. Det kan vi lige tage nu, det kan vi ikke rigtig bruge til noget det her. Vi skal købe poletterne. Og det kan vi tage kit ekstra. Jeg elsker kit her, der får du Death Strider med i. Og så får du også de her gode ting her. Og det der kan vi ikke bruge til noget der. Og så kan vi tage vores kit narko. Ja, det kan vi ikke rigtig bruge til noget. Vi kan kigge op på det network der. Tage os det der crate der, skal vi få det melon der. Så har vi kit crate. Wow! For hvad så syge mange ting med. Der er ikke flere af de ting her. Nej, godt så. Kit konge, det glæder mig til at få. Det er sådan noget sindssygt godt gear. Men nu har vi Depth Strider Strip Strut 2 på. Og så kan vi lige komme ned i BM, for det er simpelthen rigtig godt for at komme derned i. Så hvis jeg sørger sammen med en dræber mig, og jeg begynder så at tude som en lille pige. Det gider jeg ikke lige ud for. Det har jeg lidt ud for på et andet tidspunkt. Men nu går vi bare lige hen og vores ting. Ja, vi går lige ned og sælger først. Vi skal også lige over på de her paletter her. Så vi vil gerne lige sælge vores ting her først. De her ting, jeg skal bare have noget her. Ind med de her palettes her. Okay, jeg skal simpelthen flere gange. Ja, okay. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nej, vi løber bare flere gange. Please, det var. Åh, yes. Åh. Woo. Nej. Fuck, jeg troede, jeg skulle til at dø der. Ha. Ej, det havde ikke været fedt, hvis jeg lige skulle dø der nu. Vi kommer lige til at være lidt ninja, for vi skal så lege helst ikke dø. Jeg aner ikke, hvor mange HP jeg havde, jeg skulle bare 2. Så det er ikke heldigt det der. Jeg kunne få et ekstra stack med. Ja, okay. Okay, nu er jeg næsten fuldt loadet op med liv. Og så tror jeg godt, vi kan komme ned. Det er spawner der og BM lige her. Altså vi skal bare ind her. Ja, det er sådan sådan en her, hvor man sådan, det gør det på det her Death Strider. Så det er let at komme herind. Men det jeg er mest suspicious på, det er nok at komme op hernede fra. Er det så et sted, hvor man kan sælge stacks? Vi sælger dem her først. Jeg aner ikke, hvad det bliver. Jeg håber, synes jeg er nok til at rank op i den her episode her. Men I'm not sure about that. Vi har 35 kode, det koster 75.000 rank up. Jeg aner ikke, om jeg er nok. Håber, det virker lidt. Og så har jeg sådan nogle crates, jeg kan åbne, hvis der. Så det burde opvære nok. Håber virkelig meget, det er nok. Tjener man ikke mest på at sælge. Okay, 1 for 20. Det kan jeg ikke gøre noget. Jo, du tjener det på at sælge hernede, gør man ikke? Vil du selv, så tjener du 50 kroner. Jeg aner det ikke.
Jeg tror man tjener 50 kroner. Jo, det gør man da. Det må man næsten gøre. Og jeg er ikke med vand. Fuck, der er så meget at sælge. Come on. Jeg tror lige, jeg har hjælper herinde på serveren. Jeg har prøvehjælper. Det er virkelig dejligt. Det kommer ind tak længere ned. Men jeg har bare fornemmelse at komme til at dø, når jeg prøver at komme tilbage. Og det vil jeg ikke være helt glad for. Jeg kan godt rette at jeg var hernede for Rally Place. I kan se han oppe i Eastern, det er den næste rank. Men jeg kan godt lide han bare sådan lige kunne passe på mig, mens jeg åbner de der crates der. Okay, okay, jeg har nok. Yes. Yes. Jeg skal til ham. Men jeg ranker ikke op endnu. Jeg viser lige nogle hemmelige steder, sådan nogle gode steder. Så jeg kommer ikke til at ranke op nu. Jeg kommer først til at ranke op i slutningen af episoden. Men jeg viser lige de her få ting her. Vi kan også lige gå over og dø med nogle af vores ting med vilje. Og sådan noget, men okay, jeg kan lige vise rundt. Okay, I starter her ved spawn. Minerne er herhen, tidsrejsen, og normalt mine battery opprører, de får ikke donatorceller eller noget. De får bare et kit. Men det er tidsrejsen, og det er normalt mine derhen. Det er YouTube Wall of Fame derhen. Det er der, hvor man er YouTube-sælger, sådan som YouTuber. Det er PvP mine derhen, der skal klare sådan en lille lava parkour der. Og den er kun åben om natten. Kun åben om natten der, og så den shoppen. Det er der er normalt shop først, og så tidsrejsen om bagved. Og så her, ikke? Der er et hemmeligt sted her. Og jeg gider ikke sådan lige gå ned nu, fordi så kan jeg ikke komme op igen. Men jeg kan sige så meget, 1, 2, 3, og så kan man bare hoppe ned her. I kan se, når jeg slår her, så kan I tage, er der ikke nogen blok. Men hvis jeg gør sådan her, så er der en blok. Så der er et hemmeligt rum lige der. Jeg kan være op og ned senere, når jeg dør eller sådan noget. Så sådan der. Det skulle jeg bare lige vise, fordi jeg gider ikke lige gøre med det gear her på, for jeg er sådan pretty bange for at dø. Så jeg går lige over og tage nogle af de her pletter på. Jeg går lige ind og raider mit cell, og så går vi lige op i issiden hurtigt, og så finder vi lige cell og gør os lige ready deroppe, som man nu gør deroppe. Så vi gør sådan der. Tag alt der på os. Nå, jeg skal lige vise, hvad man kan bruge de coins der til det rigtigt. Tag de her ting på os. Går vi lige op og prøver de der pletter der. Vi unrender den bare her. Unclaim. Boom. Jeg troede ikke lige jeg kunne komme ud. Jeg har 80k. Lol. Jeg har fået 800 kroner af den. Fint. Dejligt. Men ind på deres Spycraft, der har de simpelthen 60% på alt lige nu. Og det slutter den 3. januar. I kan se, det er så 60% af. Det vil sige, at de har fjernet 50%. Så hvad det kostede inden? De har kostet lidt mere. Det kostede, jeg kan ikke huske, hvad det kostede. Men vi køber lige 2 swing spots her. Vi drikker lige en nu. Jeg tror ikke, der er noget af den der sø der. Det har jeg ikke lige fået lov til at kigge på. Men husk, I står nede i beskrivelsen over Teamspeaken kan I finde herinde ved at slash Teamspeak eller slash help. Det står den også. Det er de måder I kan finde den på. Men så vi lige finde en at dø til. Kom og dræb mig. Gratis kill. Wow! Endelig var der nogen der dræbte mig. Og jeg kan lige gå hen og vise, hvor det der hemmelige sted der det var. Hvis jeg ham ikke dræber mig. Jeg ved ikke hvad jeg gør. Ansvar jeg dig. Ned her. Her er det her. Det er det hemmelige sted. Det er virkelig godt sted, hvis du er virkelig ved at dø. Du kan bare flyve her, og du kan bare slå dem op. De dør i lavaen på, de mister damage. Men du kan kun komme op ned fra en person, fordi I kan ikke overleve at komme op igennem det lava der næsten. Så skal jeg i hvert fald have det virkelig sygt gear. Og det er der, hvor man kan bruge de der coins, som man får i oprørstedet. Men jeg ved bare, hvad vi siger. Lad os lige se. Wow! Nemt. Jeg gider sgu ikke det her. Og så tager vi kit konge. Det der kit der, det koster, hvad er det, 100 kroner på Bikecraft lige nu. Jeg tager kit tidsrejser. Ej, det er fint det her. Det er rigeligt. Okay, det kan vi ikke bruge til noget. Og så et ekstra, det tager vi også lige. Der får man nemlig en bue med.
Sådan der. Og Depth Strider. Så bare dem, hvad for nogle sko jeg skal på. Jeg ved ikke om der er meget vand eller noget heroppe. Velkommen. Velkommen til vikingetiden. Ja, okay. Jeg tænker Karl, han sagde, det var en eller anden bukhop eller sådan noget. Men det der med, der stod vikingetiden i stedet for. Men nå, okay. Nej, der er ikke særlig meget vand heroppe. Ja, okay. Det er den med, der er det med BM normale celler. Ja, okay. Vi skal lige finde en bitte cell. Jeg ved ikke lige, hvor donatorcellerne de er henne. Tidsrejsershoppen. Tidsrejsen min. Where the hell is the... En af går derhen. Donator-området der. Okay, normale celler her, så burde... Kom her. Okay, jeg aner sgu ikke lige, hvor donatorcellerne lige er henne. Hvor op til flere celler. Tidsrejsceller, yes, I know it. I know that. It's over here. I found it. Tidsrejscellerne. Der er simpelthen ikke nogen, der på at dræbe mig. Wow, der er egentlig mange, der har købt her. Holy shit, der er mange, der er her, der har købt. Videre. Okay. Nej, jeg vil gerne have noget, hvor der er noget inde i. Men ikke bare crafting table. Der må gerne være nogle kister eller sådan noget. Der er kister herinde. Der er ikke penge til det. God. Hvad gør man? Hvad gør vi? Vi tager tilbage til spawn. Ja, okay, det er ikke gennemtænkt. Ja, hvad gør man? Jeg ved ikke engang, hvor casinoet er henne. God. Where is the casino? The casinos, I don't know where the casino is. Men ja, okay. Jeg ved sgu ikke, om vi bare skal sige, at vi stopper det her, så kan I se med næste gang. Jeg kan ikke tage det kit op, og jeg kan tage det. Det kunne jeg godt. Sådan der. Piu. Kit narko. Wow, okay. Ja, okay, det siger vi bare, det var det for den her episode her. Så i næste episode, der får vi selvfølgelig en celle. Jeg ved ikke, om vi er... Yes. Jeg får sådan en celle der, det er sikkert. Jeg skal lige skaffe nogle penge til den næste episode. Tak fordi I er med på den her episode her. Husk med et like, husk at subscribe, husk at join serveren.